minutter. Au! Det kan jeg gøre. Åh! Kom op. Nu optager vi. Læg din røv. Ej. Det kan jeg sgu da ikke, mand. Sådan der. Okay. Sådan der. Så. Se. Kom så. Ej. Det var koldt. Nu skal Helene kælke. Kommer du op? Kom så op! Skal jeg give dig en hånd? Kom nu! Giv mig en hånd! Nå! Sådan!